Temperaturkortlægning i autoklaver er en kritisk proces, der sikrer, at fødevarepakker får tilstrækkelig varme til at eliminere skadelige mikroorganismer. Dette skridt er afgørende for at garantere forbrugernes sikkerhed ved at forebygge fødevarebårne sygdomme. Derudover hjælper korrekt temperaturkortlægning med at opretholde den korrekte holdbarhed af fødevarer, når de opbevares under passende forhold på deres målmarkeder. Samlet set er denne proces afgørende for både fødevaresikkerhed og kvalitetssikring. Termiske processer er designet til at eliminere alle mikroorganismer, der kan forårsage død, madforgiftning eller fordærv, hvilket sikrer produktets sikkerhed og kvalitet for forbrugerne. Autoklavekortlægning spiller en afgørende rolle ved at verificere, at retorden leverer den nødvendige dødelighed. Denne verifikation er afgørende for at bekræfte, at varmen fordeles ensartet i hele systemet. På den måde sikrer autoklavekortlægning produktsikkerheden ved at bekræfte effektiviteten af den termiske proces og garantere en forlænget holdbarhed gennem ensartet varmebehandling. Når man diskuterer retortfartøjets ydeevne, er det vigtigt at fokusere på flere vigtige aspekter. For det første er opvarmning og ligevægt afgørende, hvor hurtigt beholderen når stabiliserer sig ved den indstillede temperatur påvirker direkte den samlede effektivitet og ydeevne. Dernæst er det vigtigt at identificere kolde zoner i beholderen, fordi disse områder påvirker temperaturfordelingen og kan føre til ujævn behandling. Det er også vigtigt at overvåge temperaturforskellene mellem disse kolde pletter og indstillingspunktet, da betydelige variationer kan påvirke både produktets kvalitet og sikkerhed. Endelig påvirkes fartøjets ydeevne af, hvordan det lastes og forsyningsbetingelserne. Optimering af disse faktorer sikrer ensartet og pålidelig drift af retortbeholderen. Når man identificerer kolde pletter i autoklaver, er det vigtigt at kortlægge temperaturforskelle i alle faser af processen opvarmning, opbevaring og køling. Denne omfattende kortlægning hjælper os med at forstå, hvordan temperaturen opfører sig gennem hele cyklusen. Dernæst skal vi vurdere konsistensen af kolde pletter og temperaturværdier under både fuld og delvis belastning. Evaluering af denne konsistens giver os mulighed for bedre at forstå, hvordan disse kolde pletter opfører sig og deres potentielle indvirkning på den termiske proces. Endelig er det afgørende at forstå indflydelsen af kolde pletter på effektiviteten af termisk behandling. Observation af deres adfærd under forskellige belastningsforhold giver værdifuld indsigt, der kan bruges til at optimere autoklaveprocessen for bedre ydeevne og sikkerhed. Placeringen af det kolde sted inde i en beholder ændres afhængigt af beholderens form. Dette skyldes, at den måde, varmen bevæger sig gennem beholderen uanset om det er ved ledning eller konvektion påvirker, hvor det koldeste punkt vil være. Derudover påvirker varmeoverførselsegenskaberne for indholdet inde i beholderen den termiske vejlængde, hvilket igen påvirker placeringen af det kolde sted under behandlingen i autoklaven. Samlet set spiller opvarmningsmekanismen en afgørende rolle i at bestemme, hvordan varmen fordeles i hele beholderen, hvilket direkte påvirker placeringen af det kolde sted. At forstå disse faktorer er vigtigt for at sikre korrekt sterilisering og sikkerhed. Autoklaver overføres varmen i emballage primært gennem ledning, hvilket betyder, at selve produktet ikke blandes eller bevæger sig under opvarmningsprocessen. Dette er vigtigt, fordi det holder produktet stationært og sikrer ensartet opvarmning uden forstyrrelser. Den hastighed, hvormed produktet opvarmes og afkøles, har en tendens til at være langsom. Dette skyldes, at ledning, som den vigtigste varmeoverførselsmekanisme, i sagens natur er langsommere sammenlignet med andre metoder som konvektion. Derudover påvirker omrøring eller flytning af pakken ikke varmeoverførselshastigheden. Da ledning afhænger af direkte kontakt og molekylær interaktion snarere end bevægelse i produktet, har omrøring ingen indflydelse på, hvor hurtigt produktet opvarmes eller afkøles. Konvektionsstrømme spiller en afgørende rolle i opvarmningsprocessen inde i autoklaver. Stærke konvektionsstrømme skaber bevægelse og blanding i pakken, hvilket fører til hurtigere opvarmning og afkøling. Denne bevægelse hjælper med at fordele varmen mere jævnt i indholdet. Derudover forbedrer omrøring af pakken varmeoverførselshastigheden. Ved at fremme bedre cirkulation af varme forbedrer omrøring termisk ensartethed, hvilket sikrer, at alle dele af pakken når den ønskede temperatur mere konsekvent. Tilsammen bidrager disse faktorer til mere effektiv sterilisering i autoklaver. Dette dias fokuserer vi på vigtigheden af at kortlægge alle retorter for at identificere kolde pletpositioner. Hver retort, der skal kortlægges omhyggeligt for at lokalisere disse kolde pletter, som er kritiske områder, hvor temperaturen kan være lavere end ønsket under behandlingen. Det er vigtigt at forstå temperaturfordelingsvariationerne i alle faser af cyklusen. Ved at identificere disse variationer kan vi sikre pålidelig kontrol og opretholde ensartet termisk behandling på tværs af alle autoklaver.
Denne forståelse er nøglen til at garantere effektiviteten og sikkerheden af de termiske behandlingsoperationer, hvilket i sidste ende fører til bedre produktkvalitet og overholdelse af standarder. Under opvarmningsfasen overvåger vi nøje temperaturvariationer for at sikre ensartet opvarmning gennem hele belastningen. Dette er afgørende for at bekræfte, at belastningen begynder at nå den nødvendige dødelighed for effektiv sterilisering. I holdefasen analyserer vi temperaturkonsistensen for at verificere, at hele belastningen opretholder den krævede dødelighed. Dette hjælper os med at identificere eventuelle uoverensstemmelser i temperaturfordelingen, der kan kompromittere processen. Til sidst, under afkølingsfasen, gennemgår vi temperaturdata for at sikre, at belastningen sikkert vender tilbage til omgivende forhold. Dette trin er vigtigt for at opdage eventuelle uregelmæssigheder, der kan påvirke steriliseringsprocessens overordnede integritet. Kolde pletter er konsistente, og autoklaver deler lignende egenskaber, kan vi udvikle planlagte processer baseret på varmegennemtrængningsundersøgelser. Dette sikrer, at steriliseringsprocesserne er specifikt skræddersyet til de unikke forhold i hver autoklav, hvilket forbedrer effektiviteten og pålideligheden. Derudover gør varmegennemtrængningsundersøgelser os i stand til at definere et fælles program for alle lignende fartøjer. Denne standardisering hjælper med at strømline driften og opretholde ensartethed på tværs af alle autoklaver, hvilket gør processen mere effektiv og nemmere at administrere. Når du vælger retorter til kortlægning, er det vigtigt at fokusere på dem, der har det største potentiale for formindsket forsyningsleverance. Dette sikrer, at vi tager fat på de mest kritiske områder først. Nøglefaktorer at overveje under udvælgelsen omfatter retortens position, konfigurationen af beholderne indeni, stilen på de anvendte skilleplader og den anvendte type varmeoverførselsmedium. At tage alle disse elementer i betragtning hjælper os med at vælge de mest repræsentative replikker til effektiv kortlægning. Når man beskæftiger sig med variationer mellem autoklaver, er det vigtigt at erkende, at forskelle i deres egenskaber kræver separate planlagte processer for hver enhed. Alternativt kan det overvejes at anvende den mest alvorlige proces på alle autoklaver for at opretholde konsistens. At definere, hvad der udgør ekstreme forhold, spiller en afgørende rolle for, hvordan processer planlægges. Disse ekstreme forhold kan begrænse muligheden for at bruge en fælles proces på tværs af forskellige autoklaver. Samlet set giver variationerne mellem autoklaver udfordringer i procesplanlægningen. Skræddersyede tilgange er nødvendige for at sikre både sikkerheden og effektiviteten af steriliseringsprocedurer. Når du indstiller termiske processer, er det vigtigt at undersøge pakkerne på deres koldeste sted inde i autoklaven. Denne praksis sikrer en nøjagtig vurdering af varmeoverførsel og den termiske vejlængde, som er afgørende for procesvalidering. Derudover bør de pakker, der vælges til sondering, repræsentere den mest ugunstige kombination af egenskaber, der påvirker varmeoverførslen. På den måde kan vi garantere pålideligheden og effektiviteten af de termiske procesindstillinger og sikre produktsikkerhed og kvalitet. Autoklavekortlægning involverer placering af temperatursonder uden for eller mellem madbeholdere for at identificere eventuelle kolde pletter i autoklaven. Denne proces sikrer, at temperaturen fordeles ensartet under sterilisering. Det er et vigtigt skridt, før du udfører varmegennemtrængningstest, da det hjælper med at bekræfte den korrekte placering af sonder. Varmegennemtrængningstest involverer på den anden side at placere sensorer inde i fødevarebeholderne for at måle, hvordan varmen overføres i selve fødevareproduktet. Denne test verificerer, at fødevaren og den temperatur, der er nødvendig for at garantere sikkerheden. Varmegennemtrængningstest udføres efter autoklavekortlægning for at validere den samlede effektivitet af steriliseringsprocessen. Autoklavekortlægning bør udføres på nye autoklaver for at sikre, at udstyret fungerer korrekt helt fra begyndelsen. Det er også nødvendigt at foretage kortlægning efter eventuelle ændringer, såsom ændringer i damp- eller vandforsyningen, påfyldningsmetoder eller kurvekonfigurationer. Dette hjælper med at kontrollere, at disse ændringer ikke har påvirket autoklavens drift negativt. Derudover bør periodisk verifikation gennem kortlægning udføres, typisk hvert andet år, for at bekræfte, at autoklaven fortsætter med at fungere konsekvent og effektivt over tid. Periodisk autoklavekortlægning er afgørende, fordi autoklavekomponenter naturligt oplever slid over tid. Dette slid kan påvirke autoklavens ydeevne og nøjagtighed. Derudover kan selv autoklaver af samme model have forskellige temperaturfordelingsmønstre afhængigt af, hvor og hvordan de er installeret. Disse variationer kan påvirke pålideligheden af steriliseringsprocessen. Derfor hjælper gentagen kortlægning med at sikre, at autoklaven fortsætter med at fungere effektivt og opretholder ensartet procespålidelighed.
Ved udførelse af autoklavekortlægningstest udføres typisk 2 til 3 måleserier over en periode på 2 til 3 dage for hver autoklav. Denne tilgang sikrer, at vi indsamler omfattende data, hvilket er afgørende for at opnå nøjagtige kortlægningsresultater. Det er vigtigt at inkludere mindst en kortlægningskørsel med en delvis belastning, specifikt ved hjælp af det mest ugunstige arrangement. Dette trin er vigtigt, hvis der forventes delvise belastninger i fremtidig behandling, da det hjælper med at validere autoklaveens ydeevne under disse forhold. Derudover skal alle kortlægningstest tage højde for det mest ugunstige arrangement af belastninger. Denne forberedelse sikrer, at autoklaven er klar til at håndtere en række operationelle scenarier, hvilket opretholder pålidelighed og sikkerhed på tværs af forskellige behandlingssituationer. Før kortlægningsprocessen påbegyndes, er det vigtigt at indsamle detaljerede foreløbige oplysninger. Først skal du indsamle omfattende data om hele retortinstallationen for at sikre, at kortlægningen er nøjagtig og effektiv. Dernæst skal du fokusere på den specifikke retort, der skal kortlægges, herunder dens design og operationelle detaljer, da disse oplysninger er afgørende for præcis kortlægning. Analyser desuden forsyningsselskaberne og belastningsmønstrene, da disse faktorer har en væsentlig indflydelse på kortlægningsprocessen. Endelig skal du forstå de kontrolfilosofier, der er på plads for at sikre, at kortlægningen stemmer overens med de overordnede operationelle mål. At tage disse skridt vil hjælpe med at skabe en grundig og effektiv kortlægningsstrategi. Man evaluerer forsyningsselskaber til autoklavedrift, er det vigtigt at sikre, at damp, trykluft og vandforsyninger er af den korrekte kvalitet og kapacitet. Dette er afgørende for at opfylde spidsbelastningskravene og opretholde ensartet ydeevne. Kvaliteten og kapaciteten af disse forsyningsselskaber har direkte indflydelse på opvarmningsprocessen i autoklaven. Derudover påvirkes køleprocesserne af, hvor godt disse forsyningsselskaber klarer sig, hvilket påvirker den samlede cykluseffektivitet. I sidste ende afhænger effektiviteten af hele autoklaveprocessen af korrekt forsyningsstyring. At sikre, at forsyningsselskaber er velholdte og fungerer inden for de krævede specifikationer, er afgørende for optimal autoklavedrift og pålidelige steriliseringsresultater. I evaluering af dampforsyningssystemet er det vigtigt først at vurdere kedelkapaciteten for at sikre, at den kan opfylde systemets krav. Hvis kedelkapaciteten er utilstrækkelig, kan det påvirke ydeevnen for dampforbrugende udstyr, såsom autoklaver, negativt. Dernæst skal forsyningssystemets trykbegrænsninger vurderes omhyggeligt. Disse trykgrænser er afgørende, fordi de direkte påvirker både effektiviteten og sikkerheden af hele dampforsyningssystemet. Derudover bør der tages hensyn til virkningen af andet dampforbrugende udstyr på systemet. Betjeningen af dette udstyr kan påvirke tilgængeligheden og konsistensen af dampforsyningen, hvilket er afgørende for at opretholde systemets ydeevne. Endelig er det vigtigt at overveje damptryk og volumen i både spidsbelastnings- og aflastningsstimer. Variationer i disse faktorer kan påvirke autoklaveens ydeevne og temperaturensartethed, så det er vigtigt at forstå disse udsving for at optimere systemet. Lad os diskutere de vigtigste detaljer i trykluftforsyningssystemet til autoklaver. For det første er kompressorens type og kapacitet afgørende, da de direkte påvirker pålideligheden af autoklaveens funktion. Dernæst spiller trykregulering en væsentlig rolle i at opretholde et ensartet lufttryk, hvilket er nødvendigt for effektive steriliseringscykluser. Derudover er filtre og tørretumblere vigtige komponenter, der sikrer, at luftkvaliteten opfylder de krævede standarder. Samlet set er opretholdelse af et ensartet lufttryk og høj luftkvalitet afgørende for effektiviteten og pålideligheden af autoklaveoperationer. I dette dias fokuserer vi på de vigtigste aspekter af vandforsyning og cirkulation i autoklaver. For det første er placeringen og længden af vandfordelingsrørene afgørende for at sikre en effektiv vandforsyning. Korrekt planlægning på dette område hjælper med at optimere vandgennemstrømningen og reducere ineffektivitet. Dernæst spiller specifikationerne for rør og dyser, herunder antal, størrelse og placering af huller samt de anvendte dysetyper, en væsentlig rolle for, hvordan vand fordeles i systemet. Disse faktorer påvirker direkte effektiviteten af vandcirkulationen i autoklaven. Vi fremhæver også vigtigheden af at opretholde den korrekte vandgennemstrømningshastighed ved dyserne, typisk målt i liter pr. minut. Ensartede flowhastigheder er afgørende for, at autoklaven kan fungere effektivt. Pumpespecifikationer er et andet kritisk element. Parametre såsom nominel effekt, omdrejninger pr. minut, rpm, rørdiameter og nominel effekt skal vælges omhyggeligt for at sikre, at pumpen kan opfylde systemets krav.
Endelig anvendes flowsensorer til at måle både procesvand og luftstrøm i vandsprøjtesystemerne. Nøjagtige flowmålinger er afgørende for at opretholde systemets samlede effektivitet og pålidelighed. Før temperaturkortlægningsprocessen påbegyndes, er det vigtigt at inspicere vanddyserne grundigt for at sikre, at de er klare og fri for snaragent blokerede dyser kan begrænse vandgennemstrømningen, hvilket kan føre til unøjagtige temperaturaflæsninger. Kontroller derefter fordelingsrørene for at bekræfte, at de er uhindrede, da enhver blokering kan forårsage ujævn opvarmning eller afkøling under autoklavecyklusen. Undersøg til sidst manifoldene for at sikre, at de er rene og fri for snaragent snavs i manifoldene kan forstyrre vandfordelingen, hvilket resulterer i unøjagtig temperaturkortlægning og reduceret driftseffektivitet. Ved at tage disse trin er det med til at sikre pålidelige og nøjagtige resultater af temperaturkortlægningen. Lad os diskutere de vigtigste aspekter af vandstand og kondensatafløbskontrol. For det første er det vigtigt at måle og kontrollere vandmængden i truet i starten af processen. Dette trin sikrer optimal drift ved at forhindre problemer med overløb eller underfyldning, der kan forstyrre systemet. Dernæst er det afgørende at styre målvandstanden og opretholde den korrekte afstand fra bunden af bakken. Korrekt kontrol her undgår driftsineffektivitet og hjælper med at opretholde systemstabiliteten. Det er også vigtigt at implementere blokeringsforebyggende foranstaltninger sammen med alarmsystemer. Disse forholdsregler giver mulighed for tidlig opdagelse og hurtig løsning af eventuelle blokeringer, hvilket minimerer nedetid og sikrer uafbrudt drift. Endelig skal man være opmærksom på kondensatventil og rørspecifikationer, herunder rørstørrelse, længde og brug af kontraventiler. Disse faktorer er afgørende for effektiv dræning og for at forhindre tilbageløb eller lækage, hvilket opretholder systemets integritet. Lad os diskutere de vigtigste faktorer, der er involveret i trykregulering. Sikker og effektiv trykregulering afhænger i høj grad af åbningens størrelse og trykindstillingerne for luftstrømmen. Disse parametre er afgørende for at opretholde de korrekte overtryksprofiler, der er nødvendige for systemets ydeevne. Dernæst er luftstrømningshastigheder under test meget vigtige. Korrekte luftstrømningshastigheder sikrer, at luften fjernes effektivt, hvilket er afgørende for at opretholde integriteten af steriliseringsprocessen. Tryk- og flowafbrydere spiller en afgørende rolle i overtrykskontrolsystemer. Den anvendte type kontakter, deres placering og alarmindstillingerne er alle afgørende for effektiv overvågning og rettidig reaktion på eventuelle afvigelser. Endelig arbejder alle disse elementer sammen for at sikre steriliseringsintegritet. Overtryksprofilerne og luftfjernelsessystemerne er designet til at fungere koordineret og er afhængige af hver komponent for at opretholde den samlede effektivitet af steriliseringsprocessen. Styring af temperaturen i autoklaver er det vigtigt at kompensere for nøjagtighedsbegrænsningerne for termoelementet og mastertemperaturindikatoren eller MTI. For eksempel, hvis MTI har en nøjagtighed på plus eller minus 0,5 grader Celsius, og indstillingspunktet er 121 grader Celsius, bør kontroltemperaturen justeres til 121,5 grader Celsius for at sikre, at den faktiske temperatur opfylder målet. Alarmindstillingspunkter skal også tilpasses denne kompensationsfilosofi. Denne justering hjælper med at forhindre, at temperaturen falder under de ønskede målværdier, hvilket opretholder overensstemmelse med de parametre, der er fastsat i varmegennemtrængningsundersøgelser. Samlet set er det vigtigt at justere kontroltemperaturen på denne måde for at opretholde de ønskede steriliseringsforhold. Det hjælper med at beskytte processen mod unøjagtigheder, der ellers kunne kompromittere effektiviteten af sterilisering. Ved etablering af overtryksprofiler er det vigtigt at definere dem ud fra de værst tænkelige påfyldningsforhold. Disse forhold omfatter typisk den højeste ledige plads i beholderen og de varmeste påfyldningstemperaturer, da de repræsenterer de mest udfordrende scenarier for trykregulering. Trykreguleringssystemer skal være konstrueret således, at de tager højde for variationer i pakningsfyldet. Denne fleksibilitet er afgørende for at sikre både processens sikkerhed og effektivitet og forhindre enhver risiko for overtryk, der kan kompromittere produktet eller udstyret. I værste fald tages der ikke kun hensyn til headspace, men også eventuel restgas. Begge disse faktorer er kritiske, når man skal bestemme nøjagtige overtryksprofiler for at opretholde sikre driftsforhold. Før temperaturkortlægningen påbegyndes, er det vigtigt, at retortproducenten eller leverandøren verificerer autoklaveinstallationen og idriftsætter retorden på stedet. Dette trin sikrer, at autoklaven, dens computerprogram og kontrolsystemer fungerer korrekt og som specificeret. Ved at gøre dette kan vi være sikre på, at testbetingelserne vil være pålidelige og nøjagtige. Når du udfører autoklavekortlægning, er det vigtigt at bruge flerkanals temperaturregistreringssystemer eller flere uafhængige dataloger,
der tillader programmerbar dataindsamlingsfrekvens og timing. Disse systemer er med til at sikre præcis overvågning og nøjagtig dataindsamling gennem hele processen. Kalibrering af sensorer er essentiel og skal udføres i forhold til nationale eller internationale SIS-standarder. Dette trin garanterer nøjagtigheden og pålideligheden af temperaturmålingerne, hvilket er afgørende for validering af steriliseringscyklusser. Enheder med fremspringende sonder giver generelt bedre nøjagtighed sammenlignet med pilleloggerer, især ved overvågning af steriliseringstemperaturer under 140 grader Celsius. Valg af den rigtige type sensor kan forbedre målepræcisionen betydeligt. Samlet set er korrekt valg og kalibrering af temperatursensorer nøglen til effektiv autoklavekortlægning. Brug af avancerede og velkalibrerede enheder forbedrer præcisionen og pålideligheden af steriliseringsprocesser, hvilket sikrer sikkerhed og overholdelse. Duplex type T termoelementer er konstrueret af kobber og konstantan, hvilket gør dem ideelle til termiske behandlingsapplikationer på grund af deres pålidelige ydeevne. En vigtig fordel ved disse termoelementer er deres teflonisolering, som giver både holdbarhed og fleksibilitet. Denne isolering giver dem også mulighed for at modstå steriliseringstemperatursområder, hvilket udvider deres brugervenlighed. Derudover fås disse termoelementer i både fleksible trådmuligheder, fås i 20, 22 eller 24 gauge, og stive nåletyper, hvilket giver alsidige løsninger til nøjagtig temperaturmåling på tværs af forskellige applikationer. Når du arbejder med termoelementkonnektorer, er det vigtigt at være opmærksom på, at temperaturforskelle mellem ledningsforbindelser kan forårsage fejl i dine aflæsninger. Disse temperaturvariationer kan føre til unøjagtige målinger, så det er vigtigt at minimere dem. Et andet almindeligt problem er omvendt polaritet ved krydsene mellem termoelement og forlængerledninger. Hvis ledningerne er tilsluttet forkert, kan det resultere i betydelige målefejl. Dobbelttjek altid polariteten for at sikre nøjagtige data. Vedligeholdelse af stikkene er også afgørende. Regelmæssig rengøring med en metalrenser hjælper med at opretholde god elektrisk kontakt, hvilket forhindrer fejl forårsaget af dårlige forbindelser. Endelig skal der udvises lignende forsigtighed med PT100 sensorer, RTD, og termistorer. Korrekt vedligeholdelse af disse enheder er afgørende for at sikre pålidelige og nøjagtige temperaturmålinger. Lad os diskutere kalibreringsprocedurerne, og hvorfor de er vigtige. For det første skal alle sensorer under den første kalibrering kalibreres ved hjælp af et kalibreret referencetermometer, før nogle test begynder. Det er vigtigt at registrere eventuelle relative forskydninger i datalogningssoftwaren for at sikre nøjagtighed. Dernæst er det afgørende at opretholde en regelmæssig kalibreringsplan. Sensorer bør kalibreres hver 12 til 18 måned. Denne regelmæssige kalibrering hjælper med at forhindre fejl i procesevalueringen, der kan opstå på grund af sensordrift eller slid over tid. Sensordrift kan forårsage inkonsekvente temperaturaflæsninger, hvilket kan kompromittere nøjagtigheden af dine evalueringer. Denne inkonsekvens kan føre til upålidelige data og påvirke beslutningsdannelsen. Endelig er nøjagtige temperaturaflæsninger afgørende for pålidelig procesevaluering. Kalibrering sikrer, at sensorer leverer ensartede og pålidelige data, hvilket er afgørende for at opretholde kvalitets- og ydeevnestandarder. Ved kalibrering af temperatursensorer er det vigtigt at samle alle sensorer sammen med en kendt nøjagtig referencesensor. Hele denne opsætning placeres derefter inde i autoklaven ved steriliseringstemperaturen, typisk omkring 121 eller 122 grader Celsius. For at sikre, at kalibreringen er pålidelig, bør målefejl holdes inden for et snævert område på 0,2 til 0,3 grader Celsius. At holde fejlene så lav hjælper med at opretholde nøjagtigheden af kalibreringsprocessen. Derudover bør spredningen eller variationen mellem sensorerne ikke overstige 0,5 til 0,6 grader Celsius. Opretholdelse af denne konsistens er afgørende for nøjagtig temperaturkortlægning i autoklaven. Det er også vigtigt at vedhæfte de nyeste kalibreringscertifikater til autoklavekortlægningsrapporten. Disse dokumenter tjener som bevis på, at kalibreringsprocessen er blevet udført korrekt. Samlet set er nøjagtig kalibrering afgørende for at sikre, at autoklaven fungerer effektivt ved de krævede steriliseringstemperaturer. Denne nøjagtighed er nøglen til at opretholde sikkerheden og opfylde overholdelsesstandarder. Temperaturkortlægning i autoklaver er et afgørende skridt for at sikre både fødevaresikkerhed og produktkvalitet. Det giver en nøjagtig karakterisering af det termiske miljø under hele forarbejdningscyklusen, hvilket er afgørende for at opretholde integriteten af de fødevarer, der steriliseres. Processen involverer at skabe et detaljeret temperaturkort, der dækker alle faser af retortcyklusen. Opvarmning eller opsamlingstid,
holde- eller tilberedningstid og afkøling. Hver af disse faser spiller en afgørende rolle i forståelsen af, hvordan varmen fordeles og opretholdes i autoklaven. Et af de vigtigste resultater af temperaturkortlægning er at identificere de koldeste og langsomste opvarmningspunkter inde i autoklaven. Disse kritiske punkter er vigtige for at verificere, at der opnås ensartethed i hele kammeret, hvilket sikrer, at intet område er underbehandlet. Temperaturkortlægning understøtter også validering af termiske processer. Ved at bekræfte, at autoklaven fungerer inden for de krævede parametre, hjælper den med at forhindre både underforarbejdning og overforarbejdning, hvilket kan kompromittere fødevaresikkerheden eller kvaliteten. Endelig er det afgørende at sikre temperaturensartethed for pålidelige og repeterbare behandlingsresultater. Ensartet varmefordeling garanterer, at alle fødevarer forarbejdes jævnt og sikkert, så de opfylder lovmæssige standarder og forbrugernes forventninger. Før termisk kortlægning i autoklaven påbegyndes, er det vigtigt at etablere overtryksprofilen. Denne profil styrer trækramperne under både opvarmnings- og kølefaser, hvilket hjælper med at forhindre pakkeudvidelse under opvarmning. Korrekt trykregulering er afgørende, da det beskytter produktkvaliteten og sikrer processens pålidelighed. Pakkeudvidelse under opvarmning kan øge længden af den termiske vej, hvilket potentielt kan føre til underbehandling af produktet. Ved at etablere og følge den korrekte trykprofil kan vi mindske denne risiko og opretholde en ensartet behandling. På samme måde kan pakkekollaps under afkøling kompromittere produktets tætningsintegritet, hvilket kan resultere i lækage eller kontaminering. Trykprofilen er designet til at undgå disse problemer ved omhyggeligt at styre trykændringer. Samlet set er det afgørende at opretholde korrekt trykregulering gennem den etablerede trykprofil for at sikre både produktkvalitet og processikkerhed. Dette opnås ved omhyggeligt at styre trækramperne gennem hele den termiske cyklus. Det dias fremhæver den kritiske betydning af overtryksrampekontrol under kølefasen i retortbehandling. Starten på afkøling, uanset om du bruger damp, dampluft, vandbruser eller damp-vandspray retorter, er det mest afgørende punkt for at håndtere overtryksrampe. Når kolde medier kommer ind i ret orden, forårsager det et hurtigt sammenbrud i trykket, der udøves af overophedet damp eller vand. For at modvirke dette trykfald og opretholde balancen er hurtig luftindsprøjtning afgørende. Hvis trykket ikke er korrekt afbalanceret under afkøling, kan det føre til alvorlige konsekvenser såsom oppustning af pakken eller endda katastrofale fejl. På den anden side risikerer overkompensation i trykstyring at knuse pakkerne, hvilket kan forårsage lækage og synlige defekter. Derfor er præcis trykstyring afgørende. Luftindsprøjtning spiller en nøglerolle i denne proces ved at kompensere for det hurtige trykfald forårsaget af det kolde medie. Det hjælper med at opretholde trykbalancen i ret orden, forhindre skader og bevare pakkernes integritet. Sammenfattende udgør forkert trykregulering under køling betydelige risici, herunder pakningsoppustning, knusning, lækage og visuelle defekter. Opretholdelse af nøjagtig og rettidig trykregulering er afgørende for at sikre produktkvalitet og sikkerhed under hele køleprocessen. Der er flere metoder til at etablere overtryksprofilen under retortcyklus her. For det første kan triclogear forsegles inde i pakker for at registrere det interne tryk gennem hele cyklussen. Disse enheder leverer dog kun data, når cyklussen er afsluttet, og pakkerne er fjernet, så justeringer i realtid er ikke mulige. For det andet kan teoretiske beregninger ved hjælp af målelige kurver tilnærme trykprofiler på tværs af forskellige temperaturområder. Selvom disse beregninger giver en grundlæggende forståelse, skal de bekræftes med praktiske metoder, da de ikke er tilstrækkelige i sig selv. For det tredje måler afbøjningsenheder udstyret med sensorer udvidelsen og sammentrækningen af pakker i realtid. Dette giver mulighed for dynamisk tuning og præcis kontrol af overtryksprofilen under cyklussen. Endelig indebærer manuel justering, at operatører visuelt observerer pakkeafbøjning gennem retortvinduet og foretager justeringer baseret på, hvad de ser. Denne metode afhænger i høj grad af menneskelig dømmekraft og visuel vurdering. Hver metode har sine fordele og begrænsninger, og ofte bruges en kombination til at sikre nøjagtig kontrol af overtryksprofilen. Når du planlægger overtrykforsøg, er det vigtigt at overveje flere nøglefaktorer for at sikre vellykkede resultater. For det første skal variationer i ledig plads på tværs af forskellige pakningsformuleringer evalueres nøje. Variationer i ledig plads kan i høj grad påvirke trykrampningsprocessen, så forståelse af dette interval hjælper med at opretholde konsistens under forsøg. Dernæst er det afgørende at styre temperaturprofilen. Du skal tage højde for rækkevidden af påfyldningstemperaturer inden for en retortbelastning og designe profilen, så den kan rumme de varmeste pakker uden at beskadige de koldere.
At finde denne balance er afgørende for at bevare produktkvaliteten. Derudover bør pakkelukningsforhold såsom dampinjektion, dampstrømslukning og vakuumlukning vurderes grundigt. Disse metoder hjælper med at reducere ledig plads og gør trykkontrol mere ligetil, hvilket er afgørende for forsøgets succes. Endelig skal du behandle disse lukningsbetingelser som operationelle forudsætninger eller kritiske kontrolpunkter. Korrekt kontrol og overvågning af disse faktorer er nødvendig for at sikre sikkerhed og konsistens under hele forsøget. Hvis du overser dette, kan det resultere i fejlslagne forsøg eller udgøre sikkerhedsrisici. Du vælger pakketyper og retortbelastningsmønstre, er det vigtigt at evaluere temperaturfordelingen for hver pakkestørrelse og påfyldningskonfiguration. Denne evaluering bør foretages over en længere periode for at sikre, at den termiske proces er både effektiv og pålidelig. Til indledende kortlægning skal du fokusere på at identificere den værst tænkelige pakkestørrelse og retning. Dette er et kritisk skridt, fordi det udfordrer den termiske proces og hjælper med at afdække eventuelle svagheder i systemet. Det er også vigtigt at diskutere produktpakketypen på forhånd. Dette sikrer, at kortlægningsresultaterne nøjagtigt repræsenterer de faktiske forhold, hvilket bidrager til den samlede pålidelighed af den termiske proces. På samme måde bør retortbelastningsmønstre diskuteres, før kortlægningsprocessen påbegyndes. Denne forberedelse hjælper med at garantere, at kortlægningsresultaterne er pålidelige og understøtter opnåelse af en ensartet og effektiv termisk proces. Når man diskuterer pakkestørrelse og dimensioner, er det vigtigt at forstå, at disse faktorer er nøglen til forarbejdningseffektivitet. De bestemmer, hvordan produkter er arrangeret i bakker og kasser, og at have nøjagtige specifikationer hjælper os med at udnytte den tilgængelige retortplads bedst muligt. Dernæst spiller pakningernes orientering under forarbejdning uanset om det er lodret eller vandret en væsentlig rolle. Dette valg påvirker, hvor jævnt produktet opvarmes og afkøles, så det er vigtigt at vælge den rigtige retning for at sikre en ensartet temperaturfordeling i hele pakken. Indlæsningskonfiguration er et andet kritisk aspekt. Valgmuligheder som latdelte, indlejrede eller forskudte arrangementer påvirker både belastningens stabilitet og effektiviteten af varmeoverførslen under forarbejdningen. Valg af den rigtige konfiguration hjælper med at bevare produktets integritet. Kapacitet og lavdelingsdetaljer skal også være klart defineret. Dette inkluderer det maksimale antal pakker PR, lag, antallet af lag PR, kasse, og hvor mange kasser der passer ind i en retort. Disse parametre påvirker den samlede gennemstrømning og effektivitet, og klare retningslinjer hjælper med at forhindre overbelastning og samtidig sikre ensartet behandling. Endelig påvirker bakke- og kassedesign, herunder afstand og hulkonfiguration, flowet af varme- og kølemedier. Det procentvise åbne areal er særligt vigtigt, da det påvirker, hvor godt temperaturen fordeles. Korrekt design her er afgørende for at opnå ensartede behandlingsresultater. Du udfører termisk kortlægning, er det vigtigt at specificere pakkematerialer, formater og dimensioner nøjagtigt. Disse detaljer er vigtige, fordi de påvirker, hvordan varmen interagerer med produktet under forarbejdningen. Præcise specifikationer sikrer, at de termiske kortlægningsresultater virkelig afspejler de faktiske produktionsforhold. Derudover skal den samlede produktvægt, der er indlæst i retort, være tydeligt angivet. Disse oplysninger giver os mulighed for at vurdere belastningstætheden, hvilket har en væsentlig indvirkning på temperaturfordelingen i retorden. Forståelse af belastningstæthed er afgørende for korrekt fortolkning af de termiske kortlægningsdata. Endelig spiller selve emballagens egenskaber en afgørende rolle for, hvordan temperaturen fordeles i hele produktet. Nøjagtig registrering af disse pakkeegenskaber hjælper med at sikre, at den termiske kortlægning stemmer nøje overens med virkelige produktionsscenarier, hvilket fører til mere effektiv og pålidelig termisk procesvalidering. Udførelse af termisk kortlægning vælges den mindste pakkestørrelse, fordi den skaber den højeste belastningstæthed, hvilket udgør den største udfordring for den termiske proces. Dette sikrer, at kortlægningen fanger de mest krævende forhold. Produkter, der er udvalgt til termisk kortlægning, er dem med de højeste varmeabsorptionshastigheder. Til konvektionsopvarmede produkter anvendes vand eller det hurtigst opvarmende produkt, mens der til ledningsopvarmede produkter anvendes enten det faktiske produkt eller et materiale, der simulerer dets termiske egenskaber. Denne omhyggelige udvælgelse af produkter og materialer sikrer, at den termiske kortlægningsproces nøjagtigt afspejler de hårdeste forhold, som processen vil stå overfor. Brug af produktsimulerende materialer til ledningsopvarmede produkter hjælper med effektivt at vurdere den termiske proces ved at efterligne det virkelige produkts termiske adfærd.
Udførelse af autoklavetemperaturkortlægning er det vigtigt, at det involverede personale har generel erfaring med at udføre målinger og analysere data. Denne ekspertise er afgørende for at sikre, at de indsamlede data er pålidelige, og fortolkningen af disse data fører til gyldige konklusioner for procesvalidering. Derudover skal enkeltpersoner have en solid forståelse af autoklavekonstruktion. Denne viden er afgørende for at udføre effektiv temperaturkortlægning og er med til at garantere pålideligheden af hele kortlægningsprocessen. Endelig er en god forståelse af termiske konserveringsprocesser for fødevarer nødvendig. Denne viden understøtter valideringen af termiske processer og spiller en nøglerolle i at sikre sikkerheden og kvaliteten af de fødevarer, der forarbejdes. Dette dias fokuserer vi på målene for temperaturfordelingsforsøg under retortprocessen. For det første sigter vi mod at etablere et detaljeret temperaturkort gennem opvarmnings-, holde- og kølefaserne. Denne kortlægning er afgørende for at forstå, hvordan retorden opfører sig termisk i hvert trin, hvilket sikrer, at processen forbliver ensartet og opfylder alle sikkerhedsstandarder. Dernæst identificerer vi de koldeste og langsomste opvarmningspunkter i retorden. Det er vigtigt at lokalisere disse kritiske områder for at sikre, at alle dele af produktet når den krævede temperatur, hvilket validerer effektiviteten af den termiske proces. Vi sammenligner også ydeevnen på tværs af flere retortbeholdere. Ved at vælge den dårligst ydende retort til varmegennemtrængningsundersøgelser, sikrer vi, at de mest udfordrende forhold håndteres, hvilket hjælper med at optimere den termiske proces for alle enheder. Endelig vurderer vi virkningen af spidsbelastningsbehov for damp på varmeydelsen. Forståelse af disse driftsmæssige begrænsninger giver os mulighed for at identificere potentielle systembegrænsninger, der kan påvirke produktsikkerheden, og understøtter udviklingen af strategier til at afbøde disse problemer. Temperaturkortlægning i retorter opnås ved brug af permanente sensorer, der er installeret inde i retortting. Disse sensorer overvåger løbende og leverer data om temperaturfordelingen gennem hele processen. Disse kontinuerlige data er afgørende for at validere den termiske proces og sikre produktets sikkerhed. Udover permanente sensorer bruges midlertidige sonder såsom temperaturloggear eller termoelementer til mere detaljeret analyse. Disse sonder er strategisk placeret omkring og inde i produktpakkerne for at identificere eventuelle kolde pletter, der måtte eksistere. Dette hjælper med at opnå en omfattende temperaturkortlægning. Ved at kombinere data fra både permanente sensorer og midlertidige sonder får vi detaljeret indsigt i temperaturfordelingen. Denne kombinerede tilgang validerer effektivt den termiske proces og sikrer, at eventuelle kolde pletter identificeres, hvilket giver mulighed for procesoptimering og forbedret produktsikkerhed. Når du placerer sensorer i hver kurv, er det vigtigt at bruge mindst 5 sensorer, hvor op til 10 er ideelle. Disse sensorer skal fordeles på forskellige lag eller adskilte positioner i kurven for at sikre omfattende temperaturovervågning hele vejen igennem. Hvis du har et begrænset antal sensorer til rådighed, kan du kompensere ved at øge antallet af replikeringskørsler. Denne tilgang giver yderligere datapunkter, der hjælper med at opretholde nøjagtigheden og pålideligheden af temperaturovervågningen på trods af færre sensorer. Temperaturloggear bør placeres strategisk i nærheden af vigtige referencepunkter, såsom referencetermometeret, MTI, og autoklaveens kontrolsensor, PT, 1-0-0. Positionering af loggear på disse steder hjælper med at sikre nøjagtig registrering af eventuelle temperaturvariationer under processen. Den overordnede sensorplaceringsstrategi er designet til at detektere kolde pletter effektivt. Nøjagtig og gennemtænkt placering er afgørende for at sikre, at ingen temperaturvariationer overses, hvilket er afgørende for pålidelig dataindsamling. Ved at følge denne tilgang kan du sikre nøjagtig overvågning af temperaturvariationer. Korrekt placering af sensoren er nøglen til at opnå pålidelige data og forbedre den overordnede kvalitet af overvågningsprocessen. Placering af sensorer er det vigtigt at undgå enhver kontakt med metaldele i kurve eller emballage, såsom dåser eller metalliserede pakker, fordi metal kan forstyrre sensorernes nøjagtighed og pålidelighed. For optimal placering af sensoren skal du placere sensorerne mellem pakker eller på de øverste overflader, og sørg for, at de ikke rører selve pakken. Denne omhyggelige placering er afgørende for at opnå nøjagtige aflæsninger. Hovedformålet er at identificere de langsomste opvarmningssteder i kurvene, hvilket er afgørende for at bestemme det kolde sted. Nøjagtig identifikation af dette sted sikrer, at processen er tilstrækkelig. Samlet set er korrekt sensorplacering nøglen til at sikre prokkestilstrækkelighed, hvilket garanterer både sikkerhed og effektivitet i opvarmningsprocessen. Udførelse af gentagne temperaturfordelingsundersøgelser er det muligt at reducere antallet af anvendte valideringssensorer, men kun under visse betingelser.
Disse betingelser omfatter bekræftelse af, at de kolde pletter forbliver i overensstemmelse med dem, der er identificeret i tidligere undersøgelser. Derudover må der ikke være foretaget ændringer i autoklaven eller den termiske proces siden den sidste kortlægning blev udført. Optimering af sensorbrugen på denne måde giver flere fordele. Det fører til større ressourceeffektivitet ved at reducere antallet af sensorer, der er nødvendige i efterfølgende undersøgelser. Det er vigtigt, at denne reduktion ikke kompromitterer nøjagtigheden af temperaturkortlægningen. Samlet set hjælper denne tilgang med at strømline valideringsprocessen i autoklaveundersøgelser, hvilket gør den mere praktisk og omkostningseffektiv. Det er dog vigtigt at opretholde konsistens for at denne optimering er gyldig. De kolde pletter, der er identificeret i tidligere undersøgelser, skal være pålidelige og uændrede. Hvis der er foretaget ændringer i autoklaven eller den termiske proces, kræves en fuld sensorkortlægning med det oprindelige antal sensorer for at sikre nøjagtig validering. Når man identificerer kolde pletter i en autoklav, er det vigtigt at bemærke, at der ikke er nogen universel regel for, hvor disse pletter vil være placeret. Hvis antallet af sensorer er begrænset, skal du prioritere at placere valideringssensorer i midten af kurven, da dette ofte er et kritisk område. Derudover skal du placere sensorer i hjørnerne af kurven for at sikre omfattende dækning og bedre registrering af temperaturvariationer. Vær særlig opmærksom på de nederste lag af kurven, især hvis varmemediet tilføres ovenfra. Sensorer placeret i disse nederste lag hjælper med at identificere temperaturforskelle, der ellers ville blive overset, hvilket sikrer nøjagtig koldpunktsdetektion i vertikale varmesystemer. For endnu mere præcis validering kan du bruge 2 ekstra sensorer i produktfyldte pakker. Disse sensorer måler den oprindelige produkttemperatur direkte, hvilket understøtter mere nøjagtig identifikation af kolde pletter under valideringsprocessen. Nøjagtige temperaturmålinger er afgørende for korrekt identifikation af kolde pletter. Sensorer skal placeres strategisk for at levere pålidelige data, hvilket igen sikrer, at autoklaven fungerer inden for validerede parametre og opretholder produktsikkerhed og kvalitet. Samlet set involverer en omfattende valideringstilgang flere sensorplaceringer, herunder kurvens midte, hjørner og inde i produktfyldte pakker. Denne grundige sensorplaceringsstrategi sikrer en komplet og effektiv validering af autoklaveprocessen. Ved måling af temperatur inde i produktemballager bør der ideelt set placeres 2 sensorer inde i de pakker, der er fyldt med produktet. Denne opsætning giver en nøjagtig måling af den interne temperatur, hvilket er afgørende for pålidelig termisk procesvalidering. Hvis det ikke er muligt at placere sensorer inde i pakkerne, er en alternativ metode at bruge et håndholdt termometer. Dette indebærer, at 2 pakker punkteres lige før autoklavecyklusen starter, for manuelt at registrere den oprindelige produkttemperatur. Nøjagtig intern temperaturmåling er afgørende, fordi den sikrer produktets sikkerhed og kvalitet ved at understøtte pålidelig termisk procesvalidering. Dette trin er grundlæggende for at opretholde produktets integritet gennem hele steriliseringsprocessen. Når du udfører temperaturkortlægning, er det afgørende at fokusere på de laveste starttemperaturer, der forventes under produktionen. Denne tilgang sikrer, at processen valideres under de mest udfordrende termiske forhold, hvilket giver en klar forståelse af, hvordan produktet opfører sig termisk under hele forarbejdningen. Det er vigtigt at bemærke, at autoklavens indre temperatur kan være højere end den faktiske produkttemperatur. Denne forskel påvirker den samlede varmebelastning, der opleves under processen, så alle konklusioner, der drages fra temperaturkortlægning, skal tage højde for denne variation for at opretholde nøjagtigheden. Derudover når kurve og stativer, der bruges i processen, ofte højere temperaturer end selve produktet. Deres termiske egenskaber øger den samlede varmebelastning, og dette skal tages i betragtning under temperaturkortlægning for at opnå præcise valideringsresultater. Ved at udføre temperaturkortlægning ved de laveste produkttemperaturer sikrer vi, at processen valideres under de mest krævende forhold. Denne metode giver værdifuld indsigt i ekstreme termiske scenarier og garanterer processens pålidelighed og konsistens under en række forhold. For effektiv dataindsamling under autoklavecyklusen bør temperaturaflæsninger foretages hvert 10-30 sekund. Dette interval begynder ved starten af autoklavecyklusen og fortsætter til slutningen af afkølingsfasen. Indsamling af data med denne frekvens giver os mulighed for at oprette en detaljeret temperaturprofil gennem hele processen. Det hjælper os med nøjagtigt at identificere, hvordan temperaturen fordeles inde i autoklaven, lokalisere eventuelle kolde pletter og vurdere processens overordnede stabilitet. Ved at overvåge hele cyklusen fra start til slut sikrer vi, at ingen fase går glip af, hvilket understøtter grundig analyse og kvalitetskontrol.
Det er vigtigt at fylde kurve fuldt ud med produktet efter det normale produktionsbelastningsmønster. Denne konfiguration med fuld belastning sikrer, at temperaturkortlægningen nøjagtigt afspejler de reelle bearbejdningsforhold. På den måde får vi gyldige data til termisk procesvalidering, hvilket er afgørende for at opretholde produktsikkerhed og kvalitet. Temperaturkortlægning skal afspejle de faktiske behandlingsforhold for at være effektiv. Overholdelse af standardproduktionsbelastningsmønstret og brug af en konfiguration med fuld belastning af kritiske trin for at opnå nøjagtig termisk procesvalidering. Termisk procesvalidering spiller en afgørende rolle for at garantere produktets sikkerhed og kvalitet. Brug af en fuld belastningskonfiguration giver pålidelige data til denne validering, og følge det normale produktionsbelastningsmønster er nøglen til at sikre, at processen er korrekt valideret. Nu indstiller målprocestemperaturen under autoklavekortlægning, er det vigtigt at vælge en temperatur, der er så tæt som muligt på den maksimale driftstemperatur, der rutinemæssigt bruges i anlægget. Denne tilgang sikrer, at kortlægningsprocessen nøjagtigt afspejler de reelle forhold, som autoklaven opererer under. Opretholdelse af nøjagtige temperaturindstillinger er afgørende for at bevare integriteten af den termiske profil. Derudover bør temperaturkortlægningen ikke afvige med mere end kan 2,0 grader Celsius fra de temperaturer, der faktisk anvendes under processen. At holde sig inden for dette interval garanterer relevansen og nøjagtigheden af den termiske profil, hvilket er afgørende for pålidelig procesvalidering og ensartet drift. Hver kurv skal der udføres mindst 2 test for at garantere pålidelige og konsistente data. Dette minimumstestkrav hjælper med at sikre, at den termiske proces er pålidelig. Derudover anbefales det at udføre 3 måleserier, især i den indledende kortlægningsfase. Gennemførelse af flere serier understøtter en grundig og robust identifikation af varmemønstre i kurvene. Dette valideringsniveau er afgørende, når du søger godkendelse fra amerikanske FDA, da det bekræfter den nøjagtige identifikation af de hurtigste og langsomste varmekurve, hvilket er afgørende for overholdelse af lovgivningen. Nu bruger retorter, der er afhængige af højkapacitetspumper eller ventilatorer til at cirkulere varme- og kølemedier, er det afgørende at vurdere, hvordan reduceret flowforhold kan påvirke processen. Indstilling af passende alarmindstillingspunkter hjælper med at sikre, at varmeoverførslen ikke kompromitteres, når flowhastighederne falder. Dette er afgørende for at opretholde en sikker og effektiv behandling og forhindre potentielle problemer forårsaget af utilstrækkelig mediecirkulation. Etablering af disse alarmtærskler giver mulighed for rettidig detektion og reaktion, hvilket beskytter processens integritet selv under lavere flowforhold. I dette afsnit fokuserer vi på at beregne vigtige statistiske målinger for vores temperaturmålinger. Vi starter med at bestemme middeltemperaturen for hver kurv, hvilket giver os en gennemsnitsværdi at arbejde med. Dernæst beregner vi standardafvigelsen for at forstå, hvor meget temperaturerne varierer inden for hver kurv. Endelig finder vi temperaturområdet ved at trække minimumstemperaturen fra maksimum, hvilket giver indsigt i spredningen af dataene. Når vi går videre til temperaturtidsplot, undersøger vi disse grafer for at identificere opvarmningsmønstre over tid. Vi er særligt opmærksomme på de hurtigste varmelag i hver kurv, da disse kan afsløre, hvor hurtigt visse områder når den ønskede temperatur. På samme måde ser vi på de langsomste varmelag for at vurdere, hvor ensartet varmen fordeles i hele kurven. Når vi analyserer termisk ensartethed, sammenligner vi opvarmningshastighederne på tværs af forskellige lag for at vurdere, hvor jævnt varmen tilføres. Ved hjælp af data fra temperaturtidsplotene vurderer vi konsistensen af opvarmningsprocessen. Eventuelle uoverensstemmelser i opvarmningshastigheder fremhæves for at identificere potentielle problemer, der kan påvirke produktkvaliteten. Endelig evaluerer vi den overordnede proceskonsistens ved at analysere opvarmning på tværs af alle kurve. Vi korrelerer temperaturdata med tid for at opdage eventuelle tendenser eller uregelmæssigheder. Dette er med til at sikre, at processen konsekvent opfylder de ønskede termiske ydeevnestandarder, hvilket opretholder produktsikkerhed og kvalitet. Dette dias fokuserer vi på at identificere de hurtigste og langsomste opvarmningslag under den termiske proces. Først bruger vi temperatur- og tidsplot, zoomet ind på slutningen af opvarmningstrinnet, til visuelt at observere, hvordan hver sensor reagerer. Denne detaljerede observation hjælper os med at forstå den termiske opførsel af hvert lag under den kritiske opvarmningsfase. Dernæst bestemmer vi det tidspunkt, hvor hver sensor når den forventede minimumsdriftstemperatur, såsom 122 grader Celsius. Dette trin er afgørende for at finde ud af, hvilke lag der opvarmes hurtigst, og hvilke der er langsomst, og sikre, at alle sensorer opnår de nødvendige termiske tærskler for effektiv varmebehandling.
Endelig er denne identifikationsproces afgørende for validering af den overordnede termiske proces. Den bekræfter, at alle områder af produktet modtager tilstrækkelig og ensartet varmebehandling, hvilket er afgørende for at opretholde produktkvaliteten og opfylde sikkerhedsstandarderne. Uptime, eller COT, defineres som tidsintervallet fra opvarmningens start indtil retorden og behandlingstemperaturen. Dette er en kritisk parameter i termisk forarbejdning, fordi det direkte påvirker fødevaresikkerhed og kvalitet. Forståelse og kontrol af COT hjælper med at opretholde ensartede og effektive forarbejdningsforhold. For referencesensoren kræver acceptkriterierne, at den skal aflæse ved eller over den minimale procestemperatur. Dette bekræfter, at retorden har nået de nødvendige betingelser for korrekt behandling, hvilket er afgørende for validering af den termiske proces. Valideringssensorer har en streng afvigelsesgrænse. De må ikke afvige mere end 0,5 grader Celsius fra den minimale procestemperatur. Dette sikrer ensartet opvarmning i hele retorden, hvilket er afgørende for processikkerheden og produktsikkerheden. Samlet set er ensartet og rettidig opvarmning i hele retorden afgørende. Det garanterer, at alle dele af produktet når den krævede temperatur samtidigt, hvilket minimerer risikoen for underbehandling og sikrer sikkerheden og kvaliteten af det endelige produkt. Dette dias fokuserer vi på at analysere temperaturstabilitet og variabilitet i tilberedningsfasen. Først beregner vi nøglesensorstatistikker ved at bestemme middeltemperaturen for hver sensor under tilberedning og beregne standardafvigelsen for at vurdere variabilitet. Det er vigtigt udelukkende at koncentrere sig om tilberedningstidsfasen for at sikre nøjagtig analyse. Dernæst udarbejder vi kontroldiagrammer for at visualisere temperaturdataene. Disse diagrammer inkluderer en ubrudt linje, der repræsenterer den samlede gennemsnitlige holdetemperatur og stiplede linjer, der angiver plus-minus 3 sigma grænserne fra middelværdien, som hjælper os med at forstå intervallet for normal variation. Vi inkorporerer også fejlbjælker i kontroldiagrammerne. Disse fejlbjælker repræsenterer plus-minus en standardafvigelse for replikerede målinger, hvilket giver os mulighed for at fremhæve sensorspecifik variabilitet mere detaljeret. Ved hjælp af disse kontroldiagrammer overvåger vi temperaturstabiliteten under hele tilberedningsprocessen. Dette hjælper os med at identificere eventuelle afvigelser fra den gennemsnitlige holdetemperatur og opretholde ensartet temperaturkontrol på tværs af alle sensorer. Til sidst analyserer vi diagrammerne for at identificere variabilitet på tværs af forskellige batches. Ved at sammenligne sensordata kan vi opdage uoverensstemmelser og sikre ensartet temperaturkontrol for hver batch, hvilket er afgørende for produktkvalitet og sikkerhed. Under holdefasen er det vigtigt, at referencesensoren opretholder en temperatur på eller over den minimale procestemperatur. Dette sikrer, at procesbetingelserne forbliver konsistente hele vejen igennem, hvilket er afgørende for effektiv sterilisering eller pasteurisering. Hvis dette kriterium ikke opfyldes, kan processens integritet blive kompromitteret. I midten af holdefasen skal alle valideringssensorer registrere temperaturer over den minimale procestemperatur. Dette kontrolpunkt bekræfter, at processen skrider frem efter hensigten og hjælper med at sikre, at sterilisering eller pasteurisering er effektiv. I resten af holdefasen skal valideringssensorer opretholde temperaturer, der ikke falder under den krævede procestemperatur. Denne stabilitet er afgørende for at holde processen inden for de nødvendige parametre og for at opnå de ønskede sikkerheds- og kvalitetsresultater. Samlet set er disse acceptkriterier designet til at sikre effektiv sterilisering eller pasteurisering. Ved nøje at overholde disse trin garanterer vi produktets sikkerhed og kvalitet og opfylder strenge sikkerhedsstandarder gennem hele processen. Dette afsnit fokuserer vi på at analysere temperatur versus tidsplot, især zoomet ind på midtpunktet af afkølingsfasen. Ved omhyggeligt at observere disse plots kan vi identificere, hvilke lag der afkøles hurtigst, og hvilke der afkøles langsomst. Vær meget opmærksom på tendenser og variationer i kølehastigheder på tværs af de forskellige lag. Dernæst bestemmer vi det tidspunkt, hvor hver sensor når midtpunktets køletemperatur, såsom 80 grader Celsius. Sammenligning af disse tider på tværs af sensorer hjælper os med at lokalisere forskelle i kølehastigheder mellem lagene. Denne sammenligning er afgørende for at vurdere den relative kølehastighed for hvert lag. Endelig er det afgørende at sikre kølehomogenitet for at opretholde produktkvaliteten og effektiv proceskontrol. Ved at analysere dataene kan vi verificere, at kølingen er ensartet på tværs af alle lag. Hvis der konstateres uoverensstemmelser, skal de straks løses for at opretholde optimale produktstandarder. Koldested refererer til det område inde i retorden, der tager længst tid at nå den mindste krævede behandlingstemperatur under opvarmning. Det er vigtigt at identificere dette sted,
fordi det bestemmer effektiviteten af den termiske proces og sikrer, at alle dele af retorden opfylder sikkerhedsstandarderne. For at lokalisere det kolde sted nøjagtigt er vi afhængige af sensordata. Sensoren, der registrerer den laveste gennemsnitstemperatur under den stabile holdefase, angiver placeringen af det kolde sted. Disse sensorer er afgørende for præcist at lokalisere, hvor det kolde punkt opstår. Nøjagtig identifikation af det kolde punkt er afgørende for at validere processen. Det garanterer, at den mindste forarbejdningstemperatur opnås i hele produktet, hvilket sikrer sikkerhed og overholdelse af fødevaresikkerhedsprotokoller. Dette trin hjælper med at opretholde de højeste standarder inden for termisk behandling. Denne del af autoklavekortlægningsrapporten dækker flere kritiske aspekter af autoklaveens design og drift. For det første indeholder den en detaljeret beskrivelse af autoklaveens konstruktion og den anvendte type opvarmningsmedium, såsom varmt vand eller dampluft. Disse oplysninger er afgørende for at forstå, hvordan autoklaven fungerer. Dernæst beskriver rapporten de vigtigste kontrolelementer, herunder placeringen af referencetermometeret, MTI, og kontroltermometeret, PT, 1-0-0. Disse er afgørende for at opretholde præcis temperaturkontrol under drift. Rapporten identificerer også placeringen af trykovervågningsinstrumenter som manometer og tryktransducer, som er afgørende for nøjagtige trykaflæsninger. Derudover beskriver den autoklavekonfigurationerne og identifikationsdetaljerne, herunder producent, model, serienummer og fremstillingsdato. Dette hjælper med at spore og verificere udstyret. Kurvespecifikationer er også dækket, med angivelse af antallet og dimensionerne af kurve, kurvevægtyper, solfangerpositioner og udløbsstørrelser. Disse oplysninger giver indsigt i autoklaveens kapacitet og opsætning. Endelig skitserer rapporten de tekniske løsninger til trykluftlevering og inkluderer datoerne for den sidste kalibrering af manometre og termometre, hvilket sikrer, at autoklaven fungerer effektivt og opfylder kalibreringsstandarder. Denne del af autoklavekortlægningsrapporten giver et detaljeret overblik over autoklavebelastningsskemaet, der bruges under temperaturkortlægning. Den angiver, hvordan pakker er orienteret, uanset om det er lodret eller vandret, og beskriver antallet af pakker PR. Lag samt antallet af lag PR. Kurv. Rapporten omhandler også brugen af afstandsstykker inden for autoklavebelastningen. Afstandsstykker er vigtige, fordi de hjælper med at sikre ensartet temperaturfordeling, og rapporten dokumenterer tydeligt, om afstandsstykker blev brugt eller ej for at forbedre nøjagtigheden af kortlægningen. Derudover registreres kammertrykket under hele kortlægningsprocessen, med målinger angivet i enheder som bar, sej og ka. Disse trykdata er afgørende for at forstå de termiske forhold inde i kammeret og korrelere dem med temperaturresultater. Samlet set er det vigtigt at have et detaljeret belastningsskema, der tager højde for alle disse variabler, for at producere pålidelige og nøjagtige temperaturkortlægningsresultater. Denne del af Autoclave Mapping Report fokuserer på detaljeret registrering og analyse af temperaturdata. Den indeholder de registrerede temperaturdata fra hver datalogger eller valideringstermoelement, der viser den tid, det tager hver sensor at nå procestemperaturen. Rapporten præsenterer også temperaturfordelingen gennem opvarmnings-, holde- og kølefaserne. I den stabile holdefase analyserer rapporten minimums- og maksimumtemperaturværdierne og giver intervalplot for at illustrere temperaturensartethed. Den undersøger også temperaturensartethed under afkølingsfasen. Denne indsigt er afgørende for planlægning af effektiv varmegennemtrængningstest i pakker. Derudover fremhæver rapporten den tid, det tager for hver sensor at nå procestemperaturen, og gentager temperaturfordeling og ensartethed i alle faser. Den omfattende valideringsindsigt sikrer grundig procesvalidering og understøtter pålidelig og ensartet autoklaveydelse. Sammenfattende er strategisk sensorplacering afgørende for at fange nøjagtige termiske variationer i autoklaven. Korrekt placering af sensorer sikrer et omfattende temperaturkort og hjælper med at identificere eventuelle hotspots, hvilket er nøglen til at opnå pålidelige og repeterbare data. Sikring af datapålidelighed kræver udførelse af flere kørsler for at validere konsistensen af temperaturkortlægningsresultaterne. Gentagelse af processen bekræfter pålideligheden af de indsamlede data og minimerer fejl, hvilket øger tilliden til resultaterne. Det er vigtigt at styre tryk og belastning omhyggeligt for at forhindre skader på emballerede materialer. Ved at optimere trykprofiler og belastningskonfigurationer opnås ensartet opvarmning, hvilket hjælper med at opretholde sikkerheden og kvaliteten af de forarbejdede produkter. Omfattende dataanalyse involverer både statistisk evaluering og visuel inspektion af temperaturprofiler.
Denne grundige gennemgang hjælper med at opdage eventuelle uregelmæssigheder og sikre nøjagtigheden af kortlægningsprocessen, hvilket er afgørende for at optimere autoklaviens ydeevne. Endelig konsoliderer grundig rapporteringspraksis alle resultater for at forbedre autoklaviens effektivitet. Detaljeret dokumentation garanterer produktsikkerhed og kvalitet og fungerer som en værdi